Når man skal tilføje et ekspresstryk, så har man ekspresstrykket ligger. Man har taget folien ud. I det her tilfælde er det et ukurant batteri, men man tager lige folien ud, så batteriet er aktivt. Man trykker så på to knapper samtidig, kort, 1 og 2. Så popper den op ind på, her på skærmen, og så kan man vælge, hvad der skal ske. Nu kan vi føje den til vores Kasambi-plade. Den siger så lige, der skal opdateres en firmware. Det kan vi lige hurtigt gøre. Og man kan så programmere hver enkelt knap her 1-4. Hvis man trykker på 1'eren, så kan du styre en scene, styre en gruppe, styre en belysning, eller styre en element i et armatur, hvis der er flere, eventuelt turn white, hvor der er en varm hvid og en kold hvid, som man eventuelt kunne styre separat. Og ellers så kan man styre alle belysninger og genoptage automatiseringen, hvis man har noget sensorstyring eller et eller andet for det. Men i det her tilfælde, jamen, så sætter vi den til at styre en belysning. Vi finder vores armatur. Den var der. Den flyser op, og den skal så være tændt. Vi kan så vælge, at den skal stille sig på en eller anden temperatur, for eksempel. Og vi trykker på færdig. Og her lidt længere nede, brug til- og fra-tast, hvis man skal tænde og slukke på samme knap. Så kan man enten også slå det fra, hvis den ikke skal gøre det. Og nederst hernede, hvis du holder knappen inde i mindst 3 sekunder, jamen, så kan du slukke for alle belysninger i netværket. Det kan man så slå til og fra dernede.